Vi har lavet en videorapport for forsøget fælles temperatur for vand og vanddamp. Og for forsøgets formål, det er at varme noget vand op ved at tilføre vanddamp. Her forsøg, der har vi den her kæde, som vi så har noget vand i, som vi varmer op til sådan cirka 100 grader, sådan, så det bliver til damp. Og så har vi så en kop med noget andet vand i, som er cirka 10 grader varmt. Vi måler så massen for koppen og for vandet, og så puster vi det her damp ned i sådan cirka 30 sekunder. Og så bagefter så måler vi temperaturen igen, og så derefter massen igen af vandet, hvor der nu er damp i. Yes, vi går videre til teori. Vi har i bund og grund essentielt 3 former. Q1, Q2, Q3, som er vigtige for det her forsøg. Hvad de her 3 former er essentielt, er bare at udregne en vis energimængde, som er relevant i forhold til den tilførte energimængde, og sådan noget, vi går i dybden med det nu. Q1 er den formel, som udregner den energi, der bliver tilført, når temperaturen i vandet stiger grundet dampen, som bliver tilført. Q2 er den formel, som udregner energimængden, som bliver afgivet fra dampen, som jo ændrer tilstandsform, når det bliver afkølet. Når det går fra damp henover til vand, så når det går fra gasform til flydende form, vil det afgive noget energi. Og Q3, der udregner vi den energimængde, som bliver afgivet, når vandet, det vil sige det fortættede vand, når dampen og vandet er blevet blandet, bliver afkølet, så vil der ligesom blive afgivet noget energi. Og de her 2 former, Q2 og Q3, sum med de 2, eller de her 2, når de er lagt sammen, vil være lige med Q1, da det ligesom er det hele. I resultaterne gennemgår vi så de formler, som vi har gennemgået teorierne og sætter vores værdier ind. I Q1, som er varmeformen, starter vi med massen af vand, som på 241,3 gram, gangeren med vands specifikke varmekapacitet. Og gangeren til sidst med delta T, som i vores tilfælde er 36,3 minus 10,4. Og til sammen giver det 26.123,6 joule modtaget. Så det vil sige, at i alt har vandet modtaget 26.123,6 joule. I Q2 gange vi massen af damp med vandspecifik fordampningsvarme, og massen af damp var på 9,6 gram. Gange vi så 2.257, og det giver 21.667,2 joule afgivet, når dampen skifter tilstandsform fra gas til væskeform. I Q3 har vi opstillet en formel for den energimængde, som det fortættede vand afgiver, når det bliver kølet ned fra 100 grader til i vores tilfælde 34,3, fordi det var vores fælles temperatur. Så massen af damp, som var på 9,6 gram, gange vi så med vands specifik varmekapacitet, som er på 4,18. Og så ganger vi det så med delta T, som var 100 minus 34,3. Og det giver så vi er glade for alle vores beregninger. 2.636 joule afgivet fra med temperaturfaldet fra 100 grader til 34,3 grader. I diskussionen diskuterer vi de fundne resultater, vi har fået i Q2 og Q3, eftersom vi ser, at Q2 plus Q3 må være lige Q1.
tager vi disse to formler og indsætter dem for at finde x. Det vil så give os den teoretiske fælles temperatur, som ligger på 34,58 grader Celsius. Men den fælles temperatur, som vi oprindeligt fandt, ligger på 34,3 grader Celsius. Det giver jo ikke rigtig mening. Men hvis man tager i betragtning af, at vi går ind og siger, at under perfekte omstændigheder, det vil sige et fuldkommen isoleret scenarie, vil den her teori gå op. Grunden til, at den ikke gør det, er, at vi har en masse andre spillefaktorer, som f.eks. der kan blive afgivet energi grundet alle mulige ting. F.eks. Den generelle stuetemperatur, som der er tilstedeværende. Derfor kan det gøre det meget vanskeligt at få en helt præcis hvad det hedder, lige temperatur. Helt præcis teoretisk og praktisk fælles temperatur. Den procentvise afvigelse mellem det praktiske og det teoretiske kan udregnes ved at sige forskellen, som på 0,28 grader Celsius, gangen med 100%, og derefter dividerer med det oprindelige, som var på 34,58. Og det vil give en procentvis afvigelse på 0,8%. Den er ekstremt lille, og det kan så vise, at vores forsøg har været rigtig veludlykket. Det har ikke nødvendigvis noget at gøre med, at vi er sindssygt gode, men bare at der har været de helt rigtige omstændigheder, da vi udførte forsøget. Okay. Det er sådan, man udregner. Videre til konklusionen. Vi kan konkludere ud fra de udregninger, vi har lavet af resultater, og de ting, vi har diskuteret i diskussionen, at vores procentmæssige afvigelse er på 0,8%. Så det vil sige, at vi kan dermed også konkludere, at vores forsøg har været forholdsvis vellykket i forhold til at formidle bare den måde, man kan udregne den overførte og den afgivede energi. Det her forsøg er vigtigt, fordi vi kan bruge den samme metode, altså metoden med, at vi puster det her damp ned i vandet for at opvarme det. Det kan vi bruge på f.eks. en cappuccino-maskine, hvor vi puster dampen ned i mælket for at opvarme mælken. Og siden at mælken den ligesom har meget lettere ved at brænde på end noget vand, så er det en god metode, sådan, så vi kan sikre os, at det ikke